det er så typisk min far, for så har han siddet. Han synes, det var sjovere at planlægge alt det her. Det resultaterne af det her, han har siddet og lavet, ikke? Det er det, som jeg går rundt i i dag. Hver lille sti og hver lille plantning og hver store plantning, den har han haft en plan med. Og det var det her, der var planen. Nu er det ligesom mig, der har overtaget ansvaret for, hvordan vi skal drive jagten videre på det her sted. Og ligesom min farfar har sat sin fingeraftryk på det her sted, og ligesom min far han har sat sin fingeraftryk på det her sted, så vil jeg også gerne kunne ligesom sige, det her det skete, og det skete fordi, at jeg gjorde sådan og sådan og sådan. Jeg vil gerne finde en buk i den her skov, og komme så tæt på, at vi kan skyde med bue i stedet for med riffel.